Ja. Hammer, er så blind, bro. Ej, han er syg i hovedet, han er slaver. Du, de her børn her, de er jo syge i hovedet. Hammer, han er så blind. What the f... Chiller du, eller? Har man to lige min kill igen? Jeg chiller slet ikke. Oh, det er 140. Fucking tak. Ramte dem lige for 140. Jeg er to herovre. Der kommer en bag dig. Jamen en 20. Ja, jeg har sådan 73 mats, så løber bare lige bag dig her. Indenfor, eller? Ja, de her. Selv ikke for en vinkel her. Han ramte 60, ham der. Nej. Crackede ham der udenfor. Nej, han var... Er nok en her? Fik ham den her. Der er lige en bygge her, så jeg er... Jeg er ovenpå der. Bro! Nå, det er forbi det, nøj! Ja, jeg skal da ikke syge i hovedet, mand. jeg tror lige, du glemte, at vi ikke spillede Halloween med os, eller noget vildt. Jamen, ham er han er crazy! Bro, ham der, han er crazy! Åh! Oh! Der er nye folk. Shit, der er ham. Fraggle. 30. Jeg kan underhånd her. Ham der er low. Ja, jeg ved. Ved. Like, hvor uheldig er jeg. Kan du komme væk fra den top der, eller? Ja, jeg er væk. Hvor er det? Der kommer ny nu. Kan jeg få dig? Ja. Jeg er væk, jeg er væk. Jeg skal løse, jeg skal løse. For mig her, nu skal vi bare med. Ja, jeg fik ham. Tog lidt tid. Han vil lige lade, Alma. Han er på mig. Nej, jeg ser ikke med dig. Gå bare opad. Ah, ikke hans. Han er fucking syg. Jeg kan ikke have noget syg, så jeg sidder bare her og han løber ned. Jeg skal til KS til dig, fordi jeg har ingen liv. Base. Ah, en ven, Mathias. Nej. Åh, for fanden. Det er den lorteste. Det er en sløb lige her. Hold på mig. Hold på mig. Kom nu. Kom lige en 80. Der er folk op på drogen. Jeg kommer for dig nu. Jeg er for dig. Skal du have, mand? Ja.
Den der kan være der. Jeg tror lige, den er dum. Det tror jeg ikke. Jeg går ved top. Ja, bare fjern. Nej, så havde jeg ikke trap. Ja, ja. Over den. Vandt ham. Vent, kommer den. Nej, på gen. Jeg var bare nede. Jeg nukkede ham. Nice. Hvad? Ja, jeg var bare nede igen, men de er nu pusses, dem her. Hvor fuck? Hæver, mand. Lige tæt på mig her. Ser du? Ja, ja. Har du en gang, hans kæreste deroppe? Så på vej. No shield. Jeg bliver laser nu. Eller ikke. Åh, jeg fuck op. Det kommer til at fuck dem måske op her, eller jamen, I kunne ned ad dernede. Vi kunne bare flippe på ham. Vent. Fuck, jeg lov. Stadigvæk. Nå, shield på en visuskin. Ja, en point. Ah, den var ikke en dræbt ham. Skud ud til Kaiser. Bare videre, kom. Er han alene ham der? Nej. Okay, vi kommer bare lige. Så. Jeg er nokket ind. Nice. Okay, hvor er her, han her? Prøv at se, han lige ud på min side. I'm 26. Ej, nu fucker du fucking af. Det er han skal lige ham der. Nu er det holdt her. Ja, han er. Bare har givet en her. Det er kampen. Men er der nogen herinde eller? Ja. Fyr dem. Nå, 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 vi ser mig. Ja, det var det, det var det. Det kom. Den er for mig her. Kom her. Ja, han er ikke længere for mig. Han er lige over mig. Lige over mig. Jeg er ved at komme ud nu. Jeg har en unicorn. Han er selvlig. Han er selvlig. Nej, hvad? Nej. Han var ud af den. Han blev bare ud af boksen, mand. Har du en pad? Jeg er ikke smuttet af mig. Chiller du eller hvad? Der er to på mig. En på mig. Ja, ja, ja. Nu kan jeg skal kælde på en anden her. Det kommer. Nice. Fuck. Jeg kan lide stormen. Jeg ser ham ikke. Jeg ser ham. Problem, bro, der er to hold. En hernede. Tak.
Jeg er low. Er du low? Jeg er død, jeg er død. Jeg er død. Du er 1v1, tror jeg. Oh. Nej, vel? Jo. Hvor mange kills havde du? Jeg havde 14. Jeg havde 23. Nej. What the fuck, det der? I'm gonna go to the bathroom.